Da Daniel Agger for nylig blev præsenteret som Brøndby-spiller, var forklaringen på skiftet fra Liverpool enkel. Det var det, jeg havde lyst til. Det var det, jeg følte var rigtigt. Og hvis jeg føler, det er rigtigt, så er det, jeg gør. Men bag bruddet med den engelske storklub ligger en historie, der stikker dybere. En historie om ikke at føle sig værdsat, om at blive vraget af en klub, man har lovet evigt troskab, og om et kuldsejlet forhold til manager Brendan Rodgers. Lad mig sige det sådan, at mig og manageren, vi var måske ikke på samme side hele sidste sæson. Det meste af sidste sæson i hvert fald. Der var langt imellem os, og for mig, der var det bare nok. Jeg følte ikke, at han værdsatte de ting, jeg kunne, og de ting, jeg bidrog med. Og når jeg føler det, så er det tid til at komme ned. Historien, når man er over i Liverpool, er jo også, at du og Rodgers nærmest ikke snakkede sammen det sidste års tid. Passer det virkelig? Sådan, jeg tænker på en god snak. Ja, der var i hvert fald ikke meget af det, lad mig sige det sådan. For blot 2 år siden syntes et så tidligt brud med Liverpool ellers nærmest utænkeligt. For Daniel Agger var The Reds nemlig ikke bare en arbejdsgiver. Liverpool sad så dybt i danskerens hjerte, at klubben også skulle på hans knoer for altid. Agger forlade tatoveringen i sommeren 2012, cirka samtidig med, at Brendan Rodgers tiltræder som manager. Og manageren bemærker straks danskerens usædvanlige loyalitet over for klubben. For selvom Liverpool får et tilbud på hele 150 millioner kroner fra selveste FC Barcelona, så giver Agger ifølge Rodgers et løfte. Så længe du vil have mig i Liverpool, så vil jeg være her, siger Agger til manageren. Kort tid efter styrkes de positive udsigter for Agger i Liverpool. Danskeren underskriver en ny kontrakt og kravler til tops i lønhierarkiet. Anslået ugeløn 1,2 millioner kroner. Senere udnævner Rodgers endda Agger til viceanfører. Men derefter begynder danskerens stjerne at falme hos manageren. Opsigtsvækkende historie. Det viser sig nemlig, at Daniel Agger ikke er med på Liverpools hold i Swansea i aften. Når han ikke er med, og han ikke er på bænken, er en kæmpe overraskelse. Daniel Agger er altså på bænken igen. Hvad skal vi egentlig lægge i det? Det bliver Daniel Agger, der bliver taget ud. Daniel Agger ryster lidt på hovedet. I en lang periode kæmper Agger forgæves for fast spilletid. Jeg tror, det er 4. gang i træk, han må sidde på bænken. Uden for banen forværres forholdet til Brendan Rodgers. Da du vender tilbage, Camilla Martin er ude og lave din 20 meter på det der præstationspresmøde, der siger du noget i retning af, at... Når jeg ikke følte mig glad hver gang jeg tog til træning, så er det med at komme væk. Hvorfor var det en glæde der ikke? Var det Rodgers, der ligesom var med til at fjerne glæden, eller var det nogle andre ting, der spillede ind her? Når man har været med i en del kampe, og man har skrevet en masse point sammen, og man egentlig føler, at man bidrager med noget. Når man så bliver til side sat og ikke værdsat, så foregår der nogle ting op i hovedet på en. Nogle spørgsmål. Ja, man går bliver sur. Ja, man bliver lidt irriteret. Daniel Agger er perfekt til det system, så det er lidt af en overraskelse. Fansen også overrasker, at han ikke er med. Og når man så samtidig ser de statistikker, som de går så meget op i, rundt omkring i fodboldverdenen. Når man ser de statistikker på ens kampe, så kan det godt undre en, hvorfor at man ikke blev brugt mere. Men Aggers undren bliver ikke mødt med svar. Det handler om at kunne snakke med alle sine spillere og få det bedste ud af dem. Hånden på hjertet, han har været en dårlig manager. Jeg synes, han er en utrolig dygtig manager. Altså, det kan man ikke tage fra ham. Han er dygtig i den måde, han træner på. Han er dygtig i den måde, han sætter holdet op på. Yderst kompetent træner. Hvor jeg måske gik galt af en anden, var, at jeg er meget direkte. Jeg siger tingene, som de er. Og det forventer jeg også, folk siger til mig. Og det er måske forkert at forvente det nogle gange. Du viste enorm loyalitet over for Liverpool. Synes du måske, at Brendan Rodgers har vist tilsvarende loyalitet over for dig? Jeg har i hvert fald lært mange ting af sidste år.
har en bedre forståelse af folk, som er dem selv nærmest i det her game. Nu snakker jeg kun fodbold. Som tænker udelukkende på, hvad der er bedst for dem selv. Det har jeg ikke gjort i min karriere, for det meste. Men med alt det, der er foregået, og den måde, det er foregået på, så forstår jeg mig godt mange af de spillere. Og det var jo noget, som jeg ikke rigtig kunne sætte mig ind i før. Så på den måde har det åbnet lidt øjnene for mig.